De var fjenden, de onde. Vi var deres fjender. Men billedet af virkeligheden var langt mere nuanceret. Vi troede jo, at tyskerne det var nogle forfærdelige, farlige mennesker, men det var mange dejlige mennesker imellem. Danmark var for uns kein Feindesland. Oplevede tyske bunkersoldaters indtryk af Danmark og danskerne. Det blev tårnet fuldstændig stille og roligt herop. I næste afsnit af Bunkerne. Wenn ich mich natürlich als Herrenmensch wie die Nazis das gemacht haben, auftrete, ne? Dann ist böses Blut, da ist ganz klar. Ne?